Godt. Vi prøver konfiguratoren. Jeg går ind her. Jeg tager testmiljøet der. Går videre. Det første, vi prøver at kalkulere det. 1000, 1000, 10.000. Det passer. Så skal vi vælge applikationen med kontinuerlig flow eller extraction. Jeg vil gerne have, at jeg kan sætte nogle billeder ind her. Det skal jeg nok få gjort. Jeg skal nok lave billederne og sætte dem ind, fordi jeg har brug for dem til, når jeg visualiserer det i morgen. Hvis vi trykker på dem her, så får vi den her slider. Den er fin. Specielt med, at den flytter sig 5 point ad gangen. Vi mangler dog, at der står standard filling, ligesom der hernede for RPM står standard RPM. Det gjorde der før, da det var en tekstboks. Nu er det ikke en tekstboks mere, så er standarden forsvundet. Ved kontinuerlig flow, der skal den hedde standard 60. Og så skal man må godt kunne variere fra 60, det er fint. Så kunne der måske komme et dialogvindue op, der bare skriver, at PAM standard er 60. Ja. Når man trykker extraction her, så er standarden 100. Og hvis man varierer for det, så kan man godt gøre det, men man varierer simpelthen for standarden. Vi fortsætter med kontinuerligt flow, og 24 omdrejninger, det står der standard, og det er fint. Når jeg så ændrer på fyldningsgraden, så vil jeg gerne se, at den flytter sig mellem størrelserne, og det prøver vi lige. Den flytter sig der, Så der hopper den hopper fra 28,63 til 100,500. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke tager 48,420'eren. Prøv at se. Der. Og så helt ned til de store sluser. Zoomer lige lidt ud, så man kan se det. Ja. Så hvis vi lige prøver at reducere det her en lille smule, 8.500, så vil jeg gerne se, at vi kan gå helt fra den mindste. Kan vi ikke. Prøv lige at reducere den mere, 5.000. Måske bare sådan der. Så vælger den mindste, så vil jeg se, når vi går ned i fyldningsgrad. 9.200. Så skal vi lige lidt op igen, kan jeg godt se. Sådan der. Starter med den mindste. 9.270. 15.300. 28.63. Så hopper den 48 over. Og der er ligesom om ved 0, du ved, der kommer vi for tæt, så vi skal have nogle mere på for at teste de store. Det prøver vi lige. Sådan der. Så den er 28.63. Den hopper 48 over. Og den hopper også. Den hopper 48 over og 650 over. Jeg ved ikke, hvorfor den hopper de to over. Det skal selvfølgelig virke. RPM, det er fint, det er jeg glad for. Så skal chosen size selvfølgelig også virke. Vi prøver at fortsætte med de her indstillinger. I det, man får det valg her, så har jeg billederne, dem skal jeg nok sætte ind på, hvordan de ser ud. Når det der valg bliver taget, så kunne jeg godt tænke mig, at den opdaterede 3D-modellen herover til at være en 28-360'er. Uden gearmotor på, altså det vi kalder fri akseltrap, og uden omdrejningsvagt på, så kan de blive tilføjet, når det er, at vi skriver nogle flere optioner på hernede. Så her kan vi allerede lave den første 3D-model. Materialet, jeg vælger almindelig sort stål. For surface, jeg vælger almindelig standard surfaces. Jeg skriver ambient temperatur, det er jo typisk vil være omkring 25 grader, og produkttemperaturen, prøv lige at skrive 20, for det er nemmere at regne med. Og så hvis det så er DT på 80, så skal vi sige, hvis det er 100 grader produkt, så regner den 80 grader. Det er rigtigt. Produkttypen. Vi prøver en af dem, jeg ved, der er lidt svære, det er inner hard particles. Og den skal bruges til pneumatisk transport, ja. Taster vi produkt. Her der er der ligesom en, der er forsvundet. Den der hedder lower pressure above, higher pressure below. Den er simpelthen ikke, den kan ikke vælges. Det kan være, hvis jeg skriver DT'en lidt ned, at den så dukker op. Det prøver jeg lige. Nej. Jeg ved ikke, hvor den er blevet af, den valgmulighed. Jeg prøver lidt af de andre materialer her. Nej, den er simpelthen forsvundet af en eller anden grund. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker der, men man mangler en valgmulighed her.
Ja. Hvis det så var, at DT var over 80 grader, for eksempel 100, så skulle den komme med en, hvis det så var hårde partikler. Nej, jeg kan så ikke vælge det, jeg gerne vil teste. I den her situation her, der vælger den ikke engang en rotor. Og der er et eller andet i logikken her, der går galt. Der kan jeg slet ikke vælge noget her nu. Og den vælger ikke noget baseret på reglerne. Så der er noget i logikken, der går galt. Jeg prøver lige at resette det og trykke her. Det er jo også en udfordring, det der med, at du så går op og ændrer noget, hvad gør, hvis du så går tilbage her og ændrer DT for eksempel, hvad gør det så ved de øvrige valg hernede? Jeg ved ikke, om den skal rydde dem, eller hvad den skal skrive. Jeg prøver lige at gå tilbage og vælge noget mere almindeligt. Sådan der, og nej, og der mangler så stadigvæk den der. Nu vælger den så en rotor, men der mangler nogle muligheder her. Speed monitor. Ja, for eksempel. Jeg skal vælge drivstation. Her der vil jeg også gerne sætte billederne ind. Skal vi så fjerne det der yes, eller choose, ja. Jeg kan nok skrive den der om. Jeg vil gerne kunne sætte billederne ind her. Og så når man trykker her, så vil jeg gerne have den opdateret 3D-modellen med valget omkring rotationsvagt. Hvis der er rotationsvagt på, så kommer den der kasse der på. Og alt efter hvilken gear man vælger her, så kommer det på herover, så kan man dreje og vende den. Fortsæt i avanceret, det vil jeg gerne prøve. Og den skal kunne zippes. Vi taster zip-temperaturen ind, det kunne være 80 grader. Og det kunne være, at vi tørrer ved 100, så langt så godt. Shaft seals. Vi fortsætter med standard. Overfladehornetræring. Yes, det tager vi med. Jeg vil ikke overskrive rotormaterialet. Jeg vil ikke overskrive rotortypen. Og jeg vil vælge, at det er en europæisk norm. Jeg kan ikke huske, hvad det her tekstfelt var til. Approvals. Flameproof, ja. Atex, yes. Og den starter op her, det er rigtig fint. Det kan vælge typisk 20 indvendigt. 22 udvendigt. Dokumentationspakker, yes. Overflade for ventilen eller for celleslusen. C3 i en given farve. Og der er så noget med, jeg tænker det er fordi I har ikke skjult det her med at vi skal skjule for hvilke størrelser det gælder, ikke? Det går galt her, så det fylder så meget man ikke kan læse det. Det her det er fint, og det her det er fint. Og hvordan det skal sendes, det er rigtig fint. Og der er nogle tekstfelter, der er også rigtig fint. Og den her oversigt, den er fantastisk. Det der mangler, det er egentlig bare lige, for eksempel her i Advanced, hvor der står yes. Der skal lige være et præfiks, der siger, hvad er det, man svarer på. Altså måske endda det spørgsmål, man spørger om. Ikke? Skal det være, her skal der stå flameproof, yes. Zip-temperatur, det er så okay, det er selvforklarende. Her der skal der så få hardening of surfaces, eller et eller andet, og så står der level 1. Men det er sindssygt godt, det overblik. Det er jeg virkelig glad ved. Godt. Tak, det var det, jeg havde for nu.